må gå ind og stoppe det. Ja. Nu snakker Zimbardo, han snakker om her, at der er det situationelle, altså situationen, som der gør, at der sker den her ondskab. Der er en, der har lavet et andet forsøg omkring, hvorvidt man vil gå i forhold til at begå onde handlinger. Ja, det har Milgram. Ja. Han har lavet et forsøg på, hvor langt nogle forsøgspersoner ville gå for at kunne gennemføre et eksperiment. Det er egentlig et dobbelt eksperiment, hvor forsøgspersonen får at vide, at de skal prøve at få en anden person til at lære bedre via smerte, men i virkeligheden prøver man at finde ud af, hvor langt de vil gå, hvis der bare er en autoritær, der siger, at du bliver nødt til at fortsætte. Og det er noget med, at en skuespiller bliver sat i en eller anden stol og får stød hver gang han svarer forkert. I virkeligheden får han selvfølgelig ikke stød eller noget, men forsøgspersonen kommer ind i et andet rum, så man ikke kan se personen. Og så skal de sidde og skrue op for stød hver gang de svarer forkert. Og 9 ud af 12 gik helt op til 450 volt. Fordi der var godt nok nogen, der sådan havde det rigtig dårligt med det, og sagde, jeg har ikke lyst til at være med mere. Men da autoritæren personen i en kittel sagde, du bliver nødt til at fortsætte for at gennemføre det her forsøg, ellers ville det være spild. Så fortsatte de, i hvert fald 9 ud af 12. Når man så interviewede de her mennesker bagefter, og sådan var det faktisk også med dem, der deltog i Stanford Prisoner Experiment, så siger de alle sammen, jamen det var jo ikke deres ansvar. Det siger de både i Stanford, hvad er det, der gør, at det ikke er deres ansvar? Så de har det med at, Det er jo dem, der har trykket på knappen, kan man sige. Men de har det med at sende ansvaret videre for at få det bedre med sig selv. Ja. At de ligesom sender den videre til den autoritære. Ja. Og det bliver gjort rigtig meget ved at spørge, jamen er det nu sikkert? Og så har den autoritære hverken sagt ja eller nej til, om det er sikkert, men bare sagt, du bliver nødt til at fortsætte. Men de har opfattet det som et, så kan jeg altid give dem skylden, hvis der går et eller andet galt. Ja. Og altså, ved mange af dem, der skete der sådan noget polarisering. Altså, at det stred meget imod, hvad de mente. Noget kognitiv dissonans. Ja, dissonans. Ja. Og, ja, man kan se, at der er rigtig mange af dem også, at de føler et stort ubehag ved at trykke på strømknappen. Ja. Nu har vi snakket meget om fangevogterne, at det her med, at de bliver uniformeret, at de bliver anonymiseret med solbrillerne, at de også har en rolle, at det ikke er deres egen identitet, de sætter i spil, det er ikke deres egen værdier, men de blot udfører den rolle, som de er blevet tildelt, og de har via deres rolleaccept gået med til at lave de her onde handlinger. Men der bliver jo ikke bedt om at begå onde handlinger fra forsøgslederen, altså fra Zimbardos side. Hvorfor bliver det så mere og mere voldeligt? Er der nogen, der kan forklare det? Jamen altså, der bliver jo ikke sagt stop. De bliver ved med at prøve noget nyt. De bliver ved med at presse grænserne, se hvor langt det går, før at der er nogen, der siger, okay, det er for langt. Ja, det er der en af dem, der fortæller bagefter. Ja. Og man kan måske også sige, at der sker en polarisering i sådan en gruppe, ikke også? At der er nogen, hvor man skulle tro, at hvis man har en gruppe, jamen så vil der være nogen, der slet ikke vil begå vold, og så nogen, der vil begå vold, og så vil man finde en mellemvej. Men der sker det modsatte, at en af de her poler, de ligesom vinder, og så bliver alle trukket derhen. Og det kan man sige, det er i hvert fald det, der sker i Stanford Prisoner Experiment. Yes. Er der mere, vi mangler at sige? Har I noget, som I ikke har fået sagt, som I mangler at sige?
kunne man starte en diskussion, hvor vi bare byder frit ind, måske? Altså, hvad hedder det, hvor jeg ved ikke, hvis jeg nu siger, hvis jeg lige forbereder lidt, hvis jeg siger, kunne det her ske igen, at så er I bare byder ind sammen med hver jer, så prøver at... Godt. Nu har vi ligesom prøvet at få redegjort for, hvad er det, der er sket, og hvad er det for nogle årsagsforklaringer, der ligger bag med i Stanford Prisoner Experiment, at så helt almindelige unge, de kan begå ondskabsfuldheder mod andre unge, hvis bare at den rette situation, den finder sted. Vil det også kunne foregå i virkeligheden? Altså, kan jeg sige, det var omkring nu? Okay. Men det har jeg jo allerede sagt tidligere i filmen. Ja. Er det lige meget? Ja, fordi så har vi det at køre videre på. Okay. Ja, altså det er jo allerede sket i virkeligheden. Det er år tilbage, så vi har måske fået mere viden på området i dag. Men dengang, der udøvede fanger, vogter også tortur og vold og sådan noget mod fanger, det vil sige ondskab, nede i Abu Ghraib. Mm. Så okay, vi har allerede set det i virkeligheden, men er det ikke bare et enkeltstående eksempel, eller kunne man forestille sig, at det her, det godt kunne ske? Altså, der sker vold alle mulige steder, og det er jo på grund af gruppepres hovedsageligt, eller fordi folk de har fået for meget magt. Og altså, nogle gange har folk haft svært ved at sige fra end andre. For eksempel Hitler, altså der fortsatte det jo til ekstremer. Ja. Hvorfor blev sådan en som Hitler, hvorfor kunne han få en hel befolkning, eller i hvert fald store dele af befolkningen, til at gå imod en minoritet i hans befolkning, altså gå imod jøderne? Hvad gjorde han? Hvad kunne han? Altså for det første så gav han jo folk et arbejde, fordi nu skulle de til at enten at lave våben eller være politimænd eller sådan noget. Ja. Og det var en rigtig hård tid, så han gav dem håb. Og for det andet så fandt han, hvad skal man sige, en bussemand, hvis man kan kalde det det. Ja, en syndebuk. En syndebuk. Og altså, det var en fremmed gruppe. Det var de slemme personer, så der blev igen etableret nogle fremmede grupper og egen grupper. Ja. Ja, og igen har vi altså en autoritær person, ja. Som vi igen så i Milgram-episode, det er, at man lytter jo til, hvad de autoritære personer siger. Ja. Så han har stillet sig op og sagt, hvad nu skal I gøre det her, og det skal I gøre, fordi jeg siger det. Ja. Det gør folk bare adlyder. Ja, han har brugt militaristiske måder at gøre det på, ikke? Han var også meget karismatisk, så han forførte. Man kan også sige, at han lavede sådan en masse hypnose, ikke? Med befolkningen, med at de stod tusindvis og 18.000vis og sagde sig hejl, og på den måde fik den her masse hypnose af og følelse af at have den samme identitet og de samme mål. Det er også det, man definerer en gruppe ved. Det er, at en gruppe er defineret ved, at de har de samme mål. De har en eller anden form for fælles identitet. Og det kan man så forstærke ved, at man for eksempel får uniformer på. Hvor ser vi ellers grupper, hvor at tøjet og sådan noget er med til at definere deres identitet? Eller deres sådan, ydre attributter, kan man også sige. Ser vi det nogle steder i samfundet? Altså, det gør vi jo mange steder. Ja. Blandt andet politifolk, som går rundt på gaden. Ja. Er det en formel gruppe, eller er det en uformel gruppe, som er politifolk? Det er en formel gruppe. Ja. Ser vi der andre steder, sådan, hvor at folk, hvor det ikke er deres arbejde, men hvor de alligevel klæder sig ens, sådan for ligesom at have en, der styrker deres fællesskabsfølelse? For eksempel punkere, de har det jo med, at de går i noget bestemt tøj for ligesom at skabe deres identitet igennem det. Ja. Og folk generelt, hvad de sådan tager på af tøj, det har det meget med at give dem deres identitet. Ja, og det kan man også sige sådan nogle som rockere, for eksempel, også, at de har rygmærker og gå i det samme tøj. Det er altså med til at stedfaste, at når man har det her tøj på, jamen, så har man også den rolle.
Og så kan man tillade sig nogle ting, som man måske kunne, hvis man havde nogle andre klæder på. Kunne man sige, at selvom, altså lad os nu forestille os, at folk, som der er blevet undervist i det her og så videre, at de bliver sat i sådan en situation, vil man så kunne forestille sig, at ondskab, det opstod? Hvad vil det komme ind på? Hvordan det er opsættende? Ja, altså at man sagde, hvis vi nu havde en klasse, eller en gruppe, eller militæret, eller noget, ville man så, selvom at folk de var blevet uddannet, ville man så kunne tro, at der alligevel kunne finde ondskab sted? Hvad ville det komme ind på, hvis der var, at der skulle foregå ondskab? Eller hvis der ikke skulle? Skulle der jo være en magt, som skulle kunne korrumpere. Ja. Så hvis man giver en gruppe en bestemt magt, og de så ikke kan styre det, og de ikke har en, der er over dem til at sige, nu skal I stoppe, ja, så vil de godt kunne udføre magtmisbrug. Ja. Selvom de godt ved det. Ja. Men vil det ikke også komme lidt an på, altså, hvilke tanker man har om andre, hvad hedder det? Jamen, hvordan man opfatter de andre, det hedder et eller andet bestemt. Hvilke Prøv at fortælle. Det der, hvor man tænker noget bestemt, at alle folk, de bare sådan... Ja, stereotyper. Ja, fordomme. Ja. Præcis. At stereotyper og fordomme, altså det kommer jo også lidt an på det. Ja. Fordi det er jo ikke alle mennesker, der er ens. Nej. Men hvis man hele tiden har fået at vide, at de er sådan og sådan, så begynder man lige så stille at opbygge for eksempel et had. Ja. Og det der er rigtig, rigtig mange mennesker, der egentlig gør. Ja. Kender vi det for Danmark? Altså sådan helt... indvandrere, for eksempel. Ja. Der er rigtig mange, der hader indvandrere, fordi de tror, de alle sammen er terrorister. Ja, ikke? Og det er især muslimer, som man kigger på i dag, ikke? Også hvis vi kigger på omtalen af muslimer, eller hvis der er et terrorangreb, jamen så beder man alle muslimer om at gå ud og undskylde det, eller sådan, ikke? Altså det der med, at man skal alle sammen over én kamp. Hvad kan faren være ved, at man ligesom laver stereotyper over en hel befolkningsgruppe? Hvis vi kigger på muslimerne, eller jøderne, eller HF'erne, hvis vi nu tog her, eller... Altså det kan jo... Altså man opfører sig anderledes over for dem, hvis man bare får at vide, at de er derfra, eller de har sådan og sådan tøj på. Ja. Man opbygger sådan nogle kognitive skemaer. Ja. Og er det sådan noget med? kognitive skemaer er, når man ligesom har nogle erfaringer omkring nogle folk, eller har fået noget at vide, og så propper man dem sådan i kasser. Ja. Og det kan være lidt svært at, akkommodere. Ja, akkommodere de skemaer, altså at man ligesom ændrer på dem. Så det er meget let for folk at lave kognitive skemaer med at sige, at alle muslimer de er onde, eller noget i den stil. Ja. Yes, godt. Er der nogen, der har noget, som de vil tilføje? Ellers så tror jeg, vi skal sige tak til jer i dag, og vi håber aldrig, at der kommer et nyt hverken Apokraj eller Stanford. Yes. Igen.